Hej og velkommen til den her video her, hvor vi skal kigge på en Navimo X430 fra Segway, som er beregnet til planer på op til 3000 kvadratmeter. Jeg gjorde noget lidt andet, end jeg plejer, og så har jeg sat den til at så har jeg ladet den køre et stykke tid. Og så ligesom til den oplevelse med, der er med robotten i den her video. Og jeg må sige, at den er voldsomt imponerende. Den er så nærmest i go-kart størrelse, så man får lyst til at sætte sig ovenpå den og køre med rundt i haven. Det har jeg selvfølgelig ikke prøvet. Den kommer med NRTK-teknologi og Vision Fence, og så har den et dobbelt knivsæt nedenunder. Hvis vi prøver at tippe den en gang her, og lige trækker den ud, så prøver vi lige at tippe den en gang, og så prøver vi lige at se nedenunder her. Kører med dobbelt knivsæt her og slår hammerende effektivt planen. Den er godt nok kørt rundt i haven, hvor vi også har hunde. Så man kan se, at der også er en lille smule opsamlet på hjulene. Det er selvfølgelig ikke super optimalt, når man skal optage sådan en video her, men det følger alligevel med, når man både har hund og robotplæneklipper. Jeg har lige gået en runde i haven, hvor den har fået lov til at klippe kanterne, hvor jeg har styret den med sådan en slags go-kart også med mobiltelefonen, så bare styret den helt ind i kanten og klippet kanterne. Det gik helt afstand, det er en kanttrimmer, det var det, jeg synes, det lige kunne få sjovt at prøve. Kan desværre ikke, men den tager alligevel meget højt græs, meget effektivt. Jeg tror, det kunne være sjovt at prøve at lade græsset stå i, nu har de lovet regn i næste uge her, det er lørdag i dag, og så har de lovet regn mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag. Så lad være med at køre med den, og så se, hvordan ser græsset ud, hvor der er blevet, og så sætte den til at tage en tur rundt i det høje græs. Så tænker jeg, at det vender jeg så tilbage med, når vi har gjort det. Så blev det søndag, og jeg hoppede ind i appen, bare lige for kort at vise interfacet på den. Det ligner egentlig alle de andre Navimos modellers interface. Men der er faktisk ret mange fede og smarte features herinde. Noget med, hvor tæt man skal klippe til kanten og sådan nogle ting. Tænker jeg, at vi kan gennemgå i en anden video. Nu tænker jeg at prøve at trykke klip på græsset her, og så ser vi, kigger vi på græsset og ser, hvor langt det er blevet, og så ser vi, hvordan den håndterer det. Selvfølgelig starter vi forfra. Så man kører det ud her, fordi græsset er sådan voldsomt langt. Lad os prøve at se, hvad der sker. Der er nogle ret vilde features faktisk, når man drejer hjulene. Det ser ret vildt ud, det der. Vi kan også føle, at den bliver relativt mobil, selvom det er en stor sag, så kan den lave en relativt skarpe sving. Jeg ved, hvad det er for nogle beslutninger, den egentlig prøver at tage nu. Den har tænkt sig at køre noget kantklip i starten. Hvad er det, den har tænkt sig at gå i gang med? En detalje, jeg har lagt mærke til, er, at den ikke er så god til at respektere, at der ligger noget i græsset, som ligesom skulle køre udenom. Helt tilfældigt, så hun har lagt et tøjdyr her. Så jeg prøver at se, hvad der sker, når den skal forbi med et øjeblik. Nu får man beslutning om at gøre noget andet. Den kører en stor bude med et eller andet. Det er virkelig bare fordi den lægger mærke til, at græsset er relativt højt. Nej, den kører ligesom den kører uden tøjdyr, det er imponerende. Ikke fordi græsset er blevet så langt. Jeg havde egentlig håbet, at det blev meget langt, så man kunne se, at den faktisk måske kunne gøre noget lidt anderledes end de andre robotter, som måske ikke tager det lange græs. Men nu får den lov at køre, så vi den nok skal håndtere det hele. Det tænker jeg, den nok skal. Der er sådan nogle eller andet 12 stadig ikke noget vægt. Jeg også med den der. Jeg tror også, der er vægt på nu.
kørt hen til terrassen, og så kører den pænt ud igen, uden at lave nogle mærker, og det synes jeg faktisk, den håndterer rigtig fint. Selvom den virker en anelse mere klodset, det gør i hvert fald en ting, hvor jeg ser nogle af de andre modeller, der er noget lige navigerer helt uden om den rigtigt til at røre med noget. Men der er den her sådan lidt mere, den vil gerne lige hen og mærke. Nogle gange i hvert fald, ikke altid, nogle gange. Det her synes jeg faktisk pænt ud med det bedre her, som jeg på den måde. Så. Jeg har også hørt den på lov at lave noget, så de her græsser der faktisk også ser pænt langt bort til det andet sted. Man kan se det helt store forskel. Den gør det ganske udmærket. Det er ganske udmærket tilfreds med den. Det er måske sådan, som er den største høle. Jeg synes, det er meget fint. Det er, konen synes, at den er meget stor. Den også fylder rigtig meget over og spørger grundejerforeningen, om ikke gjorde noget for dem, der har kørende på deres grønne areal. Det har jeg ikke helt fået gjort endnu. Man kan nå det endnu, så det var lidt feedback på, hvordan det egentlig var gået med den her, efter at græsset blev langt. Så kom den faktisk her op i en top, jeg ser her på gangen i væksten. Lad os se, hvordan man klipper det. Jeg kunne godt tænke mig at komme til at køre helt ud over flisekanten heroppe. Det gør den også fint nu. Jeg kunne godt tænke mig, at den tog hele vejen ud. Der har jeg fået nogle forskellige indstillinger inde i appen. Jeg skal godt sige, så er det også selvfølgelig lidt langt. Den ikke rigtig kan finde noget til det. Helt ud over, så er det bare helt lidt rigtig fint klip her. Det er lidt sjovt, men den her model, der man så virkelig kan gå med den ligesom sådan en racerbil af Mars. Og den så bliver styret via mobiltelefonen, så kan man lige gå og klippe med den og gøre alle mulige andre ting med den. Den overordnede oplevelse med X430 her er, at min have simpelthen er for lille, og der er for mange kroge til, at den sådan ligesom kan navigere ordentligt rundt i den. Det er selvfølgelig, hvad det er. Den er velegnet til store planer på 3000 kvadratmeter, hvor den ligesom skal tilbagelægge noget grund. Så det giver mening.